Det ved jeg sgu da ikke med. Hallo, jeg laver en video på YouTube. Hvad skal du spille? Comeback X. Comeback X? Ja. Så lidt stille. Nå. I kan så se det. Jeg kommer op på 3. Så lige stille med din arm og det. Så er der bare sidde sådan. Kan du se sådan der i den? Fedt. Jeg skal også lige om lidt, når jeg får internet. Det får jeg om 2 minutter. Det der er mit hold. Ja. Det der guldholdet. Det er hans. Og sølv. Det er ikke hans. Det er dem, han skal kæmpe mod. Og ham der, han er mega god. Det er min allerbedste mand. Kom i gang. Han er VLL. Og han er god. Nå. Kommer vi i gang. Altså ham der med det grønne på sig. Det er ham der, Victor der. Ham jeg er herovre. Ja. Kom nu, Victor, for helvede. Du kan godt. Bare skulle du spille smart, når du har en, mand. Mand. Han har fået lavet rigtige tatoveringer. Kom nu. Kom der, er ham der god? Træk en bøsse, mand. Hvem vinder, Victor? Mig. Hvordan ved du det? Det ved jeg bare. Og så der sidetrack. Hvor sygt, ikke? Døs, man, dø! Så er der sket det, mand. Og ja, Victor, du skal skynde den der kamp. Jeg kan kun være op på 4 minutter, og der er gået. Hallo, jeg skal se alt det der. Jeg skal se trækket. Kom, busse. Kom nu. Du skal sgu være god. Så får vi ikke nogen likes. Ja! Vi vandt! Woohoo! Hold kæft, hvor er det godt. Det er det fedeste. Nå, det var bare det, jeg ville sige. Hende der masser boller.